Det er så hyggeligt at ride gennem gaderne. Alle folk hilser på mig. Godmorgen, Christian den 10. råber de. Jeg svarer godmorgen, herre, og godmorgen, frue. Jeg er jo konge af Danmark, så derfor er det vel på sin plads, at jeg sidder her, højt til hest. Men hvor er der egentlig mange magtfulde danske mænd, der er blevet anbragt på fornemme rytterstatuer i tidens løb? Hvor er statuerne af kvinderne? Kvinderne er jo her og der og alle vegne i samfundet. Jeg kan trods mit gode syn ikke få øje på statuerne af dem. Måske nede i et fjernt hjørne i en park gemmer der sig en nordisk gudinde, eller der står en yndefuld græsk savnheltinde og plirrer med øjnene, eller der sidder en havfrue på en sten. Men hvor er mindesmærkerne over de kvinder, der har gjort en forskel for alle os danskere? Måske burde den kvindelige billedhugger, der har skabt denne her fine rytterstatue, have sin egen statue. Og det kan være med, eller uden hestehale.